Bolzer Feuer, denn sickert i, sickert i, sickert i. Hvorfor sagde du dog ja til det her? Du ser vildt fjollet lige nu. Flygt, flygt! Det vil nok være mindre pinligt end det her. Nu kan du ikke engang bevæge dig, kan du vel? Han er gået stå igen. Marceline, jeg er fri her. Jeg er helt vildt fri. Marceline, tjek min hop. Se lige, jeg hopper. Nej. For langsomt. Ja, fedt nok. God kamp, god kamp. Vi tager 5. Så det er den nye Vios kraft. Åh, man, han er den ægte far. Hvorfor står de bare sådan der? Skrivemaskine! Kom så, Boris! Boris kværner dig som Grahams kiks! D-A-B-E-R! Sådan ser man UD ud. Altså, det gør det ikke rigtigt, men du ved, hvad jeg mener. Craig er streng. Sådan! Så sjovt er det altså heller ikke, venner. Nej! Jeg har den! Nu skal jeg være en vinder. Med hulen, mand. Bummert. Wow! Løb er mere spændende med 2 personer. Hvornår er Abelsen blevet så hurtig? Du er god, men du fanger mig aldrig. Okay, nu holder jeg ikke igen mere. Tid til Sonic Fart! Okay, klar. 1, 2, 3. Bjørn! Charlie! Skulle jeg have fanget den der? Undskyld, jeg står vist i vejen. Godt kastet! Nej, sigt efter kurven! Du skal drible, Charlie! Men de jager mig jo! Charlie! Stakkels mavemuskel! Det må du undskylde! Okay, time out, time out! Første team vinder! Jo, første team vinder! Du er for langsom! Hva? Vik! Er du klar, Vik? Jeg varmer bare op. Vi har brug for 1 mål for at vinde! Er du vanvittig? Det er for langt væk! Jeg kan ikke sparke den ind herfra! Måske kan du ikke, men hvad med at lege totemdyr i 2 år? Det er meget billigere, og uden al sporten og festerne, så kan du fokusere på at lære. Jeg hører, hvad du siger, mand! En 2-årig lejekontrakt på et kommunalt æsel skal være mit totemdyr!